Nu skal vi ud og cykle en tur, og det skal vi dels fordi, at sommeren venter, og der er masser af muligheder for at opleve noget ude i oplandet. Men også fordi Kolding Kommune har sat en masse penge af til cykelstier, forbedring af cykelstier og nye cykelstier. Nogle af dem vil komme til at forbinde små byer, andre forbinder eksisterende cykelstier, og der bliver masser af køre rundt og opleve ude i oplandet. Vi tager afsted ud mod Sønder Stenderup halvøen. Ude i Sønder Stenderup, der ligger der en kirke, her er det Brandkirkekirken, og noget af det, man oplever, når man er på cykel, det er jo, at tingene er jo altså tæt på. Der kommer flere og flere mennesker til Kolding, der flytter ind og starter studier og alt muligt, og så en gang imellem, så er der nogen, der skal herfra. Det kan man opleve fra en cykel, når man tager ud i oplandet. Vi har været en tur ude på Dalby Skole og se, hvordan eleverne arbejder med at blive bedre til at cykle. Der er en stor bakke i nærheden af Dalby Skole. Den kan godt være lidt hård at komme op af. Og endnu værre, det kan være svært at tage initiativ til at komme op af den her bakke. Altså allerede om morgenen, når man sådan skal vælge, skal jeg hoppe på cyklen, eller skal jeg køre med mor og far? Så kan de have tanker om den her stejle bakke. Den kan jo godt gøre, at man så siger, ah, så vil jeg hellere køres. Så der kan man gå sammen og tage nogle initiativer i retningen af, at man så prøver at hjælpe hinanden med at komme op af den her bakke. Man kan sætte nogle skilte op, man kan have arbejdsgrupper, hvor man arbejder med figurer. Blandt andet heksen Olga, der var med til at hjælpe børnene op ad bakken. En god heks, der hjælper dig afsted på cyklen. Vi er afsted på cyklen her. Du kan gå på nettet og finde en cykel, hvis du ikke har en. Brugte cykler, de kan fås for en billig penge, og så kan du tage ud og opleve sommerlandet. Ude ved Sønder Stenderup, der ligger jo blandt andet den gamle Mathisens bageri, hvor John Smith, han boede på et tidspunkt og lavede musik i bageriet. Det er jo sådan det, vi har set til Sønder Stenderup indtil videre. Nu skal vi ud og opleve Sønder Stenderup på en lidt anden måde. Vi skal ud og besøge kirken derude, og så skal vi prøve at se, om der er nogle af de der romantiske campingsteder tilbage. Og nu kan det jo være, når du tænker tilbage på nogle gode sommer, du måske har haft, hvor du har været ude på noget spejderlejr eller campingferie, så har vi tit sådan noget med, at vi husker det lidt flottere, end det er. Så nu prøver vi at tage ud og se, om det virkelig er så flot, som vi husker det. Løve Odde, Gammel Aalbo Camping og Stenderup Hage skal vi ud og besøge her. Sønder Stenderup ligger sydøst for Kolding. Byen har omkring 540 indbyggere og ligger 4 km øst for Sønder Bjert og 10 km sydøst for Kolding. Byen hører til Kolding Kommune og ligger i Region Syddanmark. Sønder Stenderup sognekommune blev en del af den tidligere Kolding Kommune ved en kommunalreform i 1970. Et fantastisk flot opland med marker og træer og Sønder Stenderup her midt i det hele. Hvor Jes Nordby holder til, det gjorde Anne-Marie Carl Nielsen jo også. Billedhuggeren Anne-Marie Carl Nielsen er født i Sønder Stenderup. Hun er datter af proprietær Poul Julius Brodersen og Frederikke Johanne Kirstine Gylling. Anne-Marie voksede op på gården Tysminde. Hendes valg af motiv er ofte præget af en kærlighed til dyrene. Hende ved du måske ikke, hvem er, men hun har lavet et værk, der står ved Rådhuset i Kolding Midtby.
Så det her Bacchusbarn, altså ham der drengen med vindruerne, der står ved rådhuset, den er lavet af Anne-Marie Carl Nielsen. Og nu er hun her jo ikke mere. Hun var jo gift med komponisten Carl Nielsen. Så nu er det Jes Nordby, der huserer her i byen. Og han bor her, og du kan se et af hans værker, der står midt i Sønder Stenderup. Midt i Sønder Stenderup, der finder vi også Sønder Stenderup Kirke. Sønder Stenderup Kirke ligger i midtbyen. Den er blevet bygget i romansk stil og er opført i slutningen af 1100-tallet. I den sidste del af 1400-tallet kom tårnet til. Sønder Stenderup ligger i Sønder Stenderup Sogn. Sognet har hørt til hertugdømmet Slesvig og er dermed en del af det historiske Sønderjylland. Det blev indlemmet i 1864 i Kongeriget Danmark. Det skete i forbindelse med en ombygning med de kongerigske enklaver i Vestslesvig. På den måde kom sognet ikke under preussisk styre frem til genforeningen i 1920, og derfor hører Stenderup Sogn ikke til Sønderjylland, sådan som man definerer det i dag. Her er der ude en fantastisk naturområde omkring kirken, og nogle meget, meget smukke og vedligeholdte gravsteder, hvor man kan gå en tur. Der er ikke nogen inde i kirken lige nu. På nær måske en enkelt organist. Vi kan høre nogle lyde inden fra kirken, der kommer en gang imellem. Og det lyder som om, der er nogen, der øver sig derinde. Man kan høre, hun øver op til noget. Hun spiller nogle små brudstykker, så bladrer hun i nogle papirer, så spiller hun nogle flere brudstykker her i uge 21. Der kommer vi til vores månedlige musikuge. Der skal vi videre med
musikken her i lokalsamfundet. Nu vil vi ikke forstyrre organisten mere herinde i Sønder Stenderup Kirke. Vi skal ud og prøve at se, om vi kan finde de der campingpladser. Så sidste gang vi var her, der var der sådan et klassisk skilt. Altså du kender det, med sådan nogle symboler på for sådan noget camping. Og den friske vind blæser herude, og solen skinner. Og det er jo nemt at genkalde sig nogle minder fra fortiden. Men hvordan ser campingpladser og feriesteder ud her i 2024? Det skal vi ud og kigge på nu. Vi starter med Stenderup Hage. Ud til Lillebælt ligger Stenderup Hage Strand. Her kan man blandt andet finde rester af bopladser fra den ældre stenalder på havbunden. Muslinger, krabbeskjold og små sten må man godt tage med sig hjem. Men ikke genstande fra stenaldermenneskernes bopladser under vandet.
Måske kan du mærke det med tæerne. Det er en børnevenlig strand. Sandet er fint, og der er lavvandet ved kysten, hvor der er sandbund og stenbund. Fiske må man også godt flere steder her. Ved stranden kan du finde en parkeringsplads, et toilet og en ophalerplads til både. Og så er der også, ikke så langt herfra, nogle forskellige stationer, hvor man kan deltage i noget med dykning og sådan noget. Altså man kan komme på hold og være med til at dykke. Man skal ikke tage ud alene her i fjorden og dykke, blandt andet fordi der er nogle understrømme, der er meget, meget voldsomme. Men grunden til, at det er populært at dykke i de her områder, det er, at der er helt op til 80 meters dybde, altså sådan små 100 meter knapperne op, rundt omkring. Og derfor er der mulighed for at øve sig på nogle dybder, som man normalt ikke finder så tæt på land. Og derfor er der faktisk mange dykkere her i området og forskellige former for fritidsdykkerklubber og sådan noget, som du kan blive en del af også herude ved Sønder Stenderup Halvøen. Herudover så er der jo også, som nogen måske husker fra gamle dage, nogle spejderlejre og sådan noget. Så en af lejrene hedder Frydenborg-lejren, og der kan vi ikke sige, at man sådan lige kan komme hen offentligt. Det er jo efter aftale og sådan noget. Men hvis man er en del af en spejderbevægelse, for eksempel, eller hvis man går i skole her i området, så kan man tage ud og bruge de her steder. Så Frydenborg-lejren, den bliver også tilbudt til skoler og daginstitutioner og sådan noget. Så hvis man er for eksempel under det kommunale i et eller andet organiseret hold, altså en uddannelsesinstitution, en daginstitution osv., så kommer man gerne og bruger de her steder her. Frydenborg-lejren udlejes til arrangementer og lejre. Den drives af Sankt Geo-skillerne i Kolding. I 8 uger om året fra mandag til torsdag tilbydes lejren gratis til institutioner i Kolding Kommune, som f.eks. børnehaver, plejehjem, skoler og sociale foreninger. De nye cykelstier i Kolding og omegn, de bliver lagt først der, hvor de er mest nødvendige. Der er nogle af de her markveje herude af, hvor man kan sige, at der kommer ikke så mange. Der kan man holde lidt ind til siden, og så ellers se sig godt for. Nu skal vi ud til Gamle Ålbo Camping. Der er et stykke strand derude, og der kan enhver komme ud. Vi møder også, og det er noget andet, der sker, når du hopper en tur på cyklen, nogle forskellige dyr. Så insekter, dem møder vi nogle af naturligvis, men der var også en enkelt hare her. Og den bor inde i græsset, tror vi nok. Der hoppede den i hvert fald hen, da den til sidst blev for generet til at være fotomodel for os her. Og så kan man jo tænke over, hvem der ellers bor derinde i græsset herude på Sønder Stenderup Halvøen. Der skal nok være nogle oplevelser også med nogle dyr. Nu kommer vi ned til Gamle Ålbo Camping, og de første tyskere, de er rykket ind. Det er maj måned jo, stadigvæk, men det er en populær campingplads herude. Man kan være her hele året. Der var et par, der overtog den i 2021, og der er et stykke strand til og en bro. Badebroen, den er kun for campingpladsens gæster her. Men ellers er der jo stranden, der er offentlig naturligvis, og man kan også her komme i kontakt med forskellige dykkerklubber og lystfiskerklubber og sådan noget. Og så er der en del sejlads herude. Vinden den kommer lidt gennem fjorden her, og der er mulighed for windsurfing og sejlbåde osv. Det kan også være, at man kan få øje på nogle af sejlerne over fra idrætsefterskolen. Den ligger ikke så langt derfra.
Der er en masse skov herude, Sønder Stenderup skovene. Og dem kommer vi til i nogle senere programmer. Nu er det sådan, at der i den almindelige undervisning i folkeskolen er meget fokus på natur. Det her med biodiversitet, og vi skal bevare biodiversiteten. Men når vi går rundt inde i byen, inde på biblioteket og sådan noget, så er det jo med byen som kontekst, vi oplever alt det der i. Planchen hænger på væggen inde i en by. Her er vi jo ude i det på en anden måde. Så hvis du sidder med en hel masse teoretisk materiale, powerpoints og pdf'er og sådan noget, og kigger materiale igennem omkring bæredygtighed, så kan du få en masse viden på den måde. Men vi skal huske alle sammen, at det er sådan nogle oplevelser, som at komme ud og være i nærheden af det rigtigt, der gør den der forskel. Altså hvor man forstår det i en eller anden form for helhed. Vinden blæser hovedet, der er varmt, og man kan dufte alle mulige forskellige planter og krydder og dufte ude i Sønder Stenderup skovene. Det er også et besøg værd i sig selv. Vi skal smutte videre nu over til Løveøjet. Så Løveøjet, det er nok sådan et af de mest kendte, et af de mest brugte og populære steder, hvor der er strand, hvor man kan komme. Det har en lang forhistorie. Det er herude ved Løveøjet, at nogle af de første kolfturneringer har været afholdt. Og kolf er sådan lidt specielt på de kanter her, fordi at det kommer udefra Ødis Krog oprindeligt, og når man så skulle lave de første turneringer, det er sådan en blanding mellem golf og krokket, jamen så er det foregået blandt andet herude ved Løveøjet. Ved Løveøjet Strand er der legeplads, bålsteder og et stort grønt areal med legeredskaber, hvor man kan opholde sig. Der er også en café ved stranden, der hedder Løveøjet Café. Ned til stranden ligger en parkeringsplads. Herfra er det nemt at komme til ophalerpladsen for de, der har både, og til anløbsbroen. Ved stranden er der også en badebro, en kiosk, toiletter og handicaptoilet. Kolding i forhold til alt det her kan man faktisk se. Man kan faktisk også se Koldinghus med det blotte øje, det ligger længere inde for enden af fjorden. Nogle få kilometer fra byen Sønder Stenderup ligger Stenderup skovene ved Lillebælt. Nørreskov, Midtskov og Sønderskov er statsskove, og de er tilsammen på 845 hektar. I den nordlige ende af Nørreskov stikker Løveøjet ud mellem Kolding Fjord og Lillebælt. Her er badestrand, anløbsbro, ophalerplads, parkeringsplads, legeplads, kiosk, toilet og café. Café Løveøjet blev etableret som beværtning omkring 1896 og har siden været et populært udflugtsmål. De nye cykelstier, de nye muligheder for at komme længere rundt på cyklen i oplandet, jamen de bliver ikke bygget på en gang, de bliver bygget gradvist hen over de kommende år. Men allerede nu kan du jo øve dig ved at prøve at tage en tur i oplandet på din cykel, og så prøve at se, hvor det bringer dig hen. Du kan også gøre det sådan, at du planlægger nogle små stoppesteder, f.eks. kirkerne eller nogle strandområder, og så ikke planlægge mere, end at du har mulighed for at undersøge og måske dreje af et sted, hvor du synes, der kunne være spændende at køre hen. Så kan man opdage oplandet på den måde. Vi har masser af grupper, der cykler her i Kolding. Vi har en gruppe af ældre, der cykler, seniorerne oppe ved Pulsion. De er jo på det her hold, der hedder Cykelholdet Pulsion, under ledelse af HP, Hans Peter Larsen. Og da vi spurgte Hans Peter Larsen, om der var forskel på vinterturene og sommerturene, så sagde han, når sommeren kommer, så bliver turene længere. Og det gør også vejret her, at man har lyst til at blive lidt længere ude. Man kan have lidt vand med på sin cykel, og så kan man altså komme en ordentlig tur rundt herude i oplandet.
Vi skal videre ude i oplandet her på Kanal 6000 i flere programmer her hen over sommeren. Nu skal vi ind til den pulserende by igen. Vi skal over til Campus Kolding-området, hvor der var den årlige dyst i Høvdingebold. Det er en måde, hvor man lige får hils på hinanden her op til sommeren. Der kommer også en galafest og forskellige aktiviteter for de studerende. Nogle af de events, vi ser lige nu, de handler om at sætte punktum for studieforløbet. Nu kommer alle eksamenerne, men inden man begynder sådan for alvor at svede over dem, så er der lige en event, hvor man lige kan samles og ønske hinanden god sommer. Slotskampen 2024, den kommer her. Den årlige dyst i Høvdingebold Slotskampen blev afholdt på Campus Kolding. Der var også indvielse af et nyt opholdsområde ned til åen, der løber gennem campusområdet. Det er den fjerde gang, der afholdt slotskamp. Kampen om det gyldne slot, der sidste år blev vundet af et hold fra Sonic College, der kalder sig Super Sonic. Så er vi ankommet her til den årlige begivenhed, Slotskampen her på Campus Kolding, hvor at de forskellige uddannelsesinstitutioner dyster i Høvdingebold, ikke slotskampen, men slotskampen, altså kampen om det gyldne slot. Sidste år der var det jo UC Syd, der løb med sejren. Det var drengene fra Sonic College, og det havde en betydning i forhold til studiemiljøet her. Altså både for dem, men også for deres medstuderende, fordi de var faktisk de nye her. Altså UC Syd, som vi kan se, der titter frem bag den store SDU-bygning her. Den var sådan relativt ny sidste år. Der havde været nogle intromøder og nogle forskellige ting, men så godt kendte de heller ikke hinanden. Men det kom de til. Og lige om lidt, der skal vi til introduktionen ved Miss Privilege. Og der kommer hun. Det handler om at få introduceret de forskellige hold, der skal stille op her i årets dyst. Så jeg kommer til at dele nogle præmier ud. Vi kommer til at have nogle performance. Vi kommer til at hæppe på jer. Og inden vi skal høre nogle af jeres kampråb, så tænker jeg, om vi kan klare en lille drag performance. Skal vi klare det? Kan vi sætte gang i noget her? Til hånd. Det kan kun blive bedre. Alright. Hvis du vil have en her.
consists of the ruly and unruly, and your opponent is frightened. All right, der står temaet en Lego-farver. Playboys, I skal komme herop! I er nogle meget generelle Playboys. Det er også der Playboys, det er også der Playboys. All right. Det er selvfølgelig Playboys i Kolding, det er lidt anderledes. All right. Playboys, I skal råbe jeres kampråd på 3, 2, 1. 3, 2, 1. Fortskin! You are gonna say your cheer. Yes, and then I'm gonna make fun of you. Yes. Yes. All right. 3, 2, 1, and then you make your cheer. 3, 2, 1. Foreplay! Yay! Foreplay! All right. Wow. McSweets, team. McSweets, can you come help? Yeah, then I make sweets. Team McSweets, yes. Wow. 1, 2, 3, 4, we are gonna win it all. Yay! Okay. Yeah, sure. Give it up for McSweets, yes. You look better than the sound. That's okay, that's okay. All right, just keep the mic to you. Let's do one final more, one more. Yes. Team Supersonic! Hvem er Supersonic? Okay! Det er ham, der også spiller med blød. Skide godt! Der står I meget ydmyg! Hvordan skal det forstås? Vi praler ikke super meget. I praler ikke super meget. Alright, er I klar til at høre Super Sonics kampråb? 3, 2, 1. Super Sonic! Tænk jer stadig til at tåle. Ja! Skide godt! Jeg vil også have et udløb, hvis jeg havde det kampråb. Men det er okay. Nu vil jeg give ordet videre til vores fantastiske dommer. De vil forklare reglerne, så går der ikke længe før kampen starter. Vi mødes igen senere her, når vi skal have kåret priser for bedste udklædning, bedste kampråb og bedste holdet. Der er nogle dejlige præmier på spil, men er det dommerne, der har lavet? Hvor er dommerne henne? Der. Kan vi ikke lige op for vores dommer? Hello, everybody. We were told to do this in English, and we will give it our best shot. We play 5 against 5. 2 teams, 5 minutes, 5 players. 3 balls at a time. So, might be very nice to be a team player. When we begin the match, you will have to start on the back of the court, and we will place the 3 balls at the middle line. And the first match is going to start in exactly 10 minutes. 3:30, and first match will be between Playboys and Motherfuckers 23. Please be there on time. Slotskampen på campus i Kolding, den er også kulminationen af en hel masse forarbejde, lavet af Campus Kolding-organisationen, så under strategisk vækst i Kolding, det ligger inde ved Akseltorv, der er der en masse mennesker, der arbejder for det her med, at det sociale skal gå noget nemmere i studiebyen. Der er en hel masse praktiske ting, der skal ordnes, når man starter med at studere i byen. Man skal finde en bolig et sted i byen. Der er boliggaranti her i Kolding for de nye studerende. Når man så har gjort det, så skal man lære byen lidt at kende. Man skal finde ud af, hvor supermarkedet ligger. Man skal finde ud af, hvor der måske er en hyggelig café, man har lyst til at besøge. Man har måske lyst til at have nogle stamsteder. Og så er det vigtigt at have en omgangskreds. Altså ikke bare som en slags studiekreds i det faglige, men også sådan fritid og venner, at man har mulighed for sådan at,
at blande sig med alle mulige andre i byen. Og det kan man blandt andet gøre gennem en række fritidstilbud, der kommer herned på campus en gang om året og viser flaget. Så det er altså klubber for mountainbike, volleyball og alle mulige former for sportsgrene. Så er der Food Reformers, madspildsorganisationen, man også kan blive en del af, og forskellige andre velgørende institutioner. Bæredygtighedshuset på Kolding Bibliotek spiller også en rolle her. Der kan man gå hen og høre sådan, hvad der foregår lige nu, i forhold til forskellige grupper, der arbejder med nogle initiativer, som man selv måtte have sympati for, eller måske ligefrem en erfaring med fra det land, man kommer. Så rundt omkring i Europa er der lande, hvor man jo også arbejder med bæredygtighed. Det er fordi, det er verdensmål under FN. Og det vil sige, at man kan faktisk have en erfaring med i rygsækken fra det land, man kommer. Og så kan man sætte sin viden i spil her, altså blive en del af en ny sammenhæng, hvor man laver noget sammen med andre. Udover det, så er der jo sådan hverdagen på campus. Det er smart til de her arrangementer her, at man lige kan lave sådan et lille badge, hvor man kan vise sit navn eller vise et eller andet, man står for. Det kan være nødvendigt, at der er nogen, der ligesom hjælper med til at mane til udadvendthed. Altså en eller anden form for udadvendthed. Nu er vi forskelligt indrettet alle sammen. Nogen har nemt ved at række hånden ud og sige goddag og deltage i diskussioner og sådan noget. Og andre er lidt mere tilbageholdende. Nogen er generet af det her med at være generet. Det har ikke noget med nationalitet at gøre. Det kan vi alle sammen være. Og det betyder jo så, at man er nødt til at have nogle redskaber, hvormed man kan møde andre. Redskaber, hvormed man kan have nogle fælles arrangementer. Og måske også nogle turneringer som de her, altså hvor der er sådan en eller anden form for afslutning på det. Hvem blev det, der vandt slotskampen i sidste ende? Det skal vi høre om et øjeblik. Nu spiller de løs her på græsset, og det er det samme sted, hvor de her forskellige foreninger kommer i starten af studieforløbet. Og lige fortæller, hvad man kan være med til, hvad man kan blive en del af. Men der, hvor vi er nået til nu, det er jo et punkt, hvor at de her mennesker har kendt hinanden i et stykke tid. Traditionelt så stiller de jo op i nogle hold, der er knyttet til deres studie. Så hvis man nu for eksempel er pædagogstuderende over på UC Syd, eller studerer lyddesign for eksempel, altså ligesom holdet Supersonic, så har man sit eget hold fra den studieretning. Og så er der så sket noget nyt i år, og det er, at man har faktisk også mulighed for at stille op som et blandet hold. Og det vil sige, at det hold, der hedder Mixed Suites, de stiller op som blandet hold fra forskellige studieretninger. De er en blandet flok, der har fundet hinanden rundt om de forskellige studieretninger. Og det er sådan et af de her tegn på, at studiemiljøet jo handler om en eller anden form for helhed. Der er ikke noget i vejen for, at man stiller op som blandet hold til de her turneringer her. Og nu går der ikke så længe før, at Designskolen kommer herned på campus igen. De har jo sådan midlertidigt opholdt sig oppe på Dyrehavevej her i Kolding. Det ligger ikke ret langt væk fra midtbyen. Men det er alligevel et stykke væk fra campus, og det vil sige, at der er jo sket noget med de studerendes hverdag der. Hvis de skal være med til arrangementer, så kommer de ikke bare lige tilfældigt forbi på campusområdet. De er nødt til at planlægge det. Og det stopper snart, fordi nu kommer de jo ned på campusområdet igen fra Designskolen og kommer i nærheden af alle de ting, der sker nede på campus. Det bliver rigtig spændende. Som en del af de studerendes liv her i byen, så kan man gå forskellige steder hen. Der er forskellige kulturhuse, aktivitetshuse, som man kan besøge, hvor man kan blive en del af noget forskelligt foreningsarbejde. Og nu har vi fuldt Pitstop i et stykke tid. Spillestedet Pitstop, der ligger som en del af huset Fundament, hvor der også er café inde nu. Den har åbent lidt oftere som café, og der er også mange studerende, der kommer dernede. De laver forskellige projekter. Det gør de på de øvrige etager i huset. Og så bruger de gerne stueetagen, altså selve spillestedet Pitstop, til at lave nogle workshops og nogle offentlige arrangementer, man så kan være med til. Og der skal vi ned om et øjeblik, hvor vi skal ned og besøge Susanne fra Frankrig, som studerer design for play over på Designskolen Kolding. Og du kan måske huske, at vi har mødt Sissi i forbindelse med Food Reformers, der også har studeret design for play. Og det er det her med, at man
studere, hvordan en legende tilgang kan frembringe et resultat inden for design. Så hvis vi nu leger med forskellige flag og nationaliteter, kan det så give en fornemmelse af, hvordan vi forstår Europa. Det kommer der altså mere om et øjeblik. Vi skal smutte ned til huset Fundament, hvor rigtig mange af de udenlandske studerende altså også kommer. Det handler om at finde nogle internationale miljøer, altså når man lige kommer til byen, hvor at andre måske også kan hjælpe en til at blive lidt klogere på danske vaner og sådan noget. Altså, hvad for nogle muligheder er der her i området? Man er indstillet på noget nyt, når man flytter til en ny by. Det er også meget vigtigt, at man er det, men det kan også være, at man har nogle ønsker og nogle vaner der hjemmefra. Det kan være, at der er nogle af de franske studerende, der sætter pris på, at en kop kaffe lige smager ordentligt og så videre. Vi har alle sammen nogle vaner med i bagagen. De balkanstuderende, de plejer at lave den direkte på kogepladen i sådan en kop, og så filtrerer man det bagefter. Der er forskellige vaner, og vores madvaner ændrer sig også nu her i kraft af, at de studerende har nye madvaner med til byen. Det vil sige, at en organisation som Food Reformers, som også er mødt op her på campusområdet til Slotskampen, jamen de beskæftiger sig jo også med noget fælles spisning og opskrifter og sådan noget. Og der kan man se, hvordan køkkenet er blevet internationalt nu. Man blander sine madvaner, man prøver noget nyt mad, og man laver nyt mad sammen i Food Reformers.
lidt mere drag, inden det er tid til runden igen. Så træk lige nærmere her. Ravneklo sammen, Mollien. Ravneklo. Yes. Alright. Ravneklo sammen. 3, 2, 1. Til kampen. Vi tager en til. Det kan kun blive bedre. Hvad har vi tilbage? Michaels disciple. Hvor er disciplene henne? I er her. Alright, skide godt. Hvem er Michael? Der er ikke nogen, der hedder Michael. Er der nogen af jer? Nej, der er ikke nogen, der hedder Michael. Okay, skide godt. Er I klædt ud, eller er det sådan, at man sidder i Kolding? I sportsfilmer. Sportsfilmer, okay. Alright, vi kan se simpelthen. De white guys, det kan jeg godt se, ja. 3, 2, 1. Fisse, gusse, Michael sidder på tur. Tag mig, når du er sur. Yeah, men. Yeah. Ved I hvad, jeg tror egentlig, det minder mig om en lille performance, jeg godt kunne tænke mig at lave. Kan vi klare lidt mere drag her i Kolding? Alright, I ved hvad I skal gøre. Jeg ser DJ, så råber I hit it, og så får du min mikrofon. DJ! Altså, samtykke fungerer på den måde, at man selv melder sig. Sådan der. Har vi andre? Ja, okay. Hvem er skal gå? Lad os lige møde vores modeller her i Kolding. I må godt lige træde frem i spotlightet. Vi tager den første. Ja, når du siger dit navn, så gentager vi det alle sammen og siger hej. Hej, jeg hedder Elias. Sådan der. Okay, hvis du rykker lidt til venstre her. Sådan der. Ja, træder. Hello, my name is Bavo. Hi. What's your name? Bavo! Alright. Forestil jer, I modeller i Kolding Storcenter eller et eller andet. I skal ligesom vise jeres outfit frem. I skal posere, I skal sælge det. Kan vi klare en lille modeshow her på campus? Plus. Det, der
er nemlig, at vi skal have en lip sync for your life. Om lidt kommer der en sang på 40 sekunder. I skal mime, I skal sælge sangen, og vinderen får slik til hele sit hold. Det kommer til at fungere på den måde, jeg siger, at tiden er kommet til, at I skal læbe synkronisere for jeres liv. Held og lykke, og så råber I alle sammen, and don't fuck it up, alright? Vi prøver det igen. Good luck, and... Alright, nu skal I sige det. The time has come for you to lip sync for your life. Good luck, and... Slotskampen 2024 var en fantastisk dag med høvdingebold, dragshow, aktiviteter og kæmpe fest i campusområdet. Der afholdt slotskamp igen til næste år den 9. maj. Vinderen af årets slotskamp blev holdet, der kalder sig Michaels Disciple. Andenpladsen gik til Motherfuckers 23, og holdet Ravneklo løb med tredjepladsen. Herudover var der præmieuddeling til de hold, der havde gjort sig særligt bemærket på andre måder. Prisen for bedste kampånd gik til holdet Reverse Cowgirls, prisen for bedste kampråb gik til holdet Team Easy On, og prisen for bedste udklædning gik til holdet Head & Shoulder. Du kan møde de studerende i dit lokale miljø, og der kommer masser af arrangementer hen over sommeren, som du kan være med til som ung studerende i Kolding. Mere dodgeball derovre. I kan stadig nå at få nogle forfriskninger i baren. Vi ses senere! Spil noget godt musik. Nu skal vi smutte ned og besøge huset Fundament nede i Jernbanegade. Det er nede ved Banegårdspladsen her i Kolding. Det ligger lige over for hotellet, og det er jo traditionelt et spillested. Spillestedet Pitstop, hvor at man så kan komme ind og have forskellige musikoplevelser. Men der er også en café, der har åbent nogle eftermiddage gennem ugen. Og der er der workshops nede. Og nu er der jo rigtig meget sådan i det politiske liv, der handler om EU og der er nogle kandidater i spil til Europaparlamentet, og det betyder også, at Europa er noget, vi taler om, og Europa er også noget, hvor vi med fordel kan prøve at se, om vi kan få et eller andet helhedsbillede. Altså, hvad fornemmer vi egentlig, Europa er? Og der går vi lidt væk fra det politiske og mere over i noget abstrakt og noget visuelt, sammen med Susanne her ved workshoppen på spillestedet Pitstop, og hun er i gang med at lave nogle forskellige flag og studere flag og har en samtale med deltagerne om, hvad et flag betyder. Jeg prøver at få nogle samtaler i gang her ved standen, fortæller Susanne. Man kan vælge nogle ord, og så kan man lave nogle flag selv, der tager udgangspunkt i de ord. Susanne kommer selv fra Frankrig, hvor at flaget Bleu Blanc Rouge også har en betydning, altså de forskellige striber har en betydning. Frihed, lighed og broderskab, den blå, den hvide og den røde, og sådan kan flagene betyde noget forskelligt. Det er også en workshop, hvor at Susanne hun sætter en masse viden i spil fra sin studieretning på Designskolen Kolding. Det er inden for Design for Play, så her leger vi, at vi laver flag, og så har vi en dialog omkring det. Huset er generelt i gang med en forberedelse. Der kommer nemlig nogle EU-politikere på besøg. Og det handler jo altså om den der helhedsforståelse af Europa. Hvordan vi kan leve godt sammen som mennesker. Det er jo ikke nogle særlig enkle spørgsmål. Og derfor er de så også måske bedst besvaret med en eller anden form for kunstnerisk aktivitet. Her i baggården, der bliver væggen jo allerede prydet af Bo Virvars Inka-tema. Og det har noget med civilisation at gøre, det er i hvert fald det afsæt, han har taget. Bo Virvar, han er jo graffiti-kunstner. Nu kommer der noget maleri til, også Lasse og Frederik, de står og maler her. Det er et værk, der har sådan en vægt på, et motiv og et symbol for en retsstat, måske noget med retfærdighed, balance, ligevægt.
Og det er det første værk i en række af i alt fire malerier, der skal laves herude i baggården. De øvrige kunstnere, der kommer til her, de vil komme til at arbejde med noget spraymaling. Også Lasse, han kommer fra Kunstakademiet og har malet i et stykke tid. Nu laver han mest sådan moderne medier, moderne udtryksformer, videoer, grafik og sådan noget. Men han har en baggrund som maler og maler stadigvæk ind imellem. Lasse fortæller, at maleriet det dør nok aldrig helt ud, fordi at man stadigvæk kan sælge det som en artefakt. Nu er det her til en udstilling, der handler om spillestedet Pitstop, og det handler om EU og lægger op til de her politikermøder. Men sådan i forhold til maleriet generelt, så er det stadigvæk en artefakt, man kan have hængende. Maleriet har nogle fordele stadigvæk, og maleriet er ikke helt dødt. Det lever videre sammen med en masse andre forskellige udtryksformer, en masse andre forskellige kunstarter, vi kender. Og så kan man altså også sidde for sig selv og lave mindre motiver med farvekridt og hygge sig ude i baggården her ved Huset Fundament. Nu er det jo fantastisk vejr, og der er en rigtig god stemning i Huset Fundament. Man kan godt mærke, at sommeren er på vej. Det er stilhed før storm her i Huset Fundament. Der kommer masser af arrangementer hen over sommeren, og altså også besøg fra EU-politikere, om så skal have nogle diskussioner omkring fremtiden. Og det er meget interessant det her med, at politik ikke kun behøver at foregå gennem sådan nogle sproglige manifester. Man kan også male nogle billeder og udtrykke et eller andet med lys og farver og sådan noget, der fortæller noget om, hvordan man forholder sig til den her kæmpestore helhed, der hedder Europa. Europa, der har en lang forhistorie, og et Europa, der også har en fremtid, tror vi nok. Men det er jo stykket sammen af mange dele. Kan vi blive enige? Bliver det en god fremtid, vi får sammen? Og kan vi skabe nogle udtryk? Kan vi lave nogle billeder af, hvordan vi tænker, det skal gå alt sammen? Det kan man komme herned på Huset Fundament og hitte ud af mere om. Man kan også deltage i de forskellige workshops gennem sommeren. Som ung kunstner kan du møde andre kunstnere i Huset Fundament og deltage i projekter hen over hele sommeren. Vi vender tilbage på mandag, hvor vi jo har vores musikuge, så gennem uge 21, der handler det om musik og lyde i dit lokalmiljø. Vi skal møde Los Fuegos blandt andet, og Jens Munk fra Trio, altså Trio som det nye navn for Jazz i Trekanten. Det var alt, hvad vi havde at byde på i denne uge, her fra Kanal 6000. Vi ses i næste uge. Ha' det godt så længe.